Skal vi prøve det? Yo, det her det er The Juicinator 3000. Asti Pasti. Og MC Boogie. Den her går ud til alle, der får skåret på deres uddannelse. Unge vågn op til kamp i gaderne. BGS får de unge op på barrikaderne. For 12 år i træk skærer de i vores budget. Det er super syssel med nisset. Mega At ufedt. skære ud danser som at tisse sine buks. Først er det varmt, der retter, så bliver det koldt, der lugter. Vi er hverdagens eksperter. Det er os, der ved, at uddannelse giver smerter. Vi er trætte af politikernes pamperi. I siger det er effektivisering, men det er bare fedteri. For det er ikke for sjov. Vi bliver rigtig grov. På grund af den der finanslov. Når den skærer 2% I 2016. og 4% I 2017. og 6%. I 2018. God uddannelse, hvad blev der af det? Vi ønsker uddannelse, gå gennem en forvandling. Derfor, unge kræver handling. Vi ønsker uddannelse, gå gennem en forvandling. Derfor, unge kræver handling. Vi ønsker uddannelse, gå gennem en forvandling. Derfor, unge kræver handling.